De er jättedygtige, de måste jeg kolde igen. Så hele høsten, så koldede jeg de 3 spillere, og så tænkte jeg, hvordan kan de 3 spillere være så dygtige? Hvor kommer de ifra? Og så hørte jeg, at de kom fra Rinkeby United. Og Mehdi, Abubakar og Brian, jättedygtige. De bedste spillere i AIK. Hvordan kan de udvikle sig og blive så dygtige? Og det er de blevet i Rinkeby United. Så jeg frugtede træneren, om jeg fik komme og kolde hende i træner. Vi kan en klub som Rinkeby gøre så dygtige spillere. Men nu forstår jeg hvorfor. Det har været utrolig fint at se jer træne fodbold i dag. I er jättefokuseret. I har jättebra tilsnak på bolden. I har jättemycket fart. I skal kæmpe på, for I har mycket talent. I kan blive dygtige fodboldspillere. Og I har tur, I har så dygtige træner. Så hver gang der er træning, så måste ni komme hit og kæmpe på og gøre jeres bedste, om ni vil være fodboldspillere. For I har mycket talent. Jeg har været mycket imponeret i dag. Det har været roligt at se hende i træner. Og nu forstår jeg, hvorfor de 3 kilder bliver så dygtige. Og I kan gå samme væg, om ni vil. Skal jobbe på, lyssne på trænerne, komme hver gang. Tak fordi jeg fik komme. Jeg kommer snart tilbage og kolder. Det har været jättefint at se jer. Så kæmpe på, kilder. Tackar från det här, tackar. Är trevliga med varandra. Det är bra. Visar ni att ni är bra? Okej? Mycket. Kämpa. Gör en ring. Tackar varandra.